Vi har her vores vindue, der skal kunne åbne og lukke, alt efter temperaturen i rummet. Nu vil jeg vise, den virker ved at få temperaturen til at overstige spærregrænsen. Nu åbner den. Nu er vinduet åbent, og temperaturen over spærregrænsen. Indtil at den falder ned under den nedre værdi, hvorved at vinduet så skal lukke igen. Det vil jeg så vise nu. Nu lukker den igen. Så kan man se, så lukker den vinduet helt i, så det er bare lige at sådan låse. Men hvis nu at temperaturen den er over spærregrænsen, og så det begynder at regne udenfor, så skulle den gerne lukke vinduet. Det er noget, jeg også vil vise nu. Jeg skal lige åbne. Nu er temperaturen ifølge displayet 32, det er fordi jeg holder fingrene på NTC, og der står vinduet er åbent, og der står det er tørt udenfor. Nu sætter jeg mine fingre på regnsensoren, så nu regner det, og der er stadig 32 grader. Vi har sat det sådan, at uanset hvad temperatur det er, skal vinduet være lukket, når det regner. Når det så nu engang stopper med at regne, så skal den gerne åbne vinduet igen. Det gør den også.